Stop her. Hvad så, Jens? Hvad er det, du har her? Cola vingummi. Vil du godt, jeg synes? Nej. Jo, men det er jeg. Må jeg ikke lige tage den? Der er ingen af os, der får den, hvis det skal være sådan. Jeg er nemlig følge, og jeg skal mig. Nu! Nej, jeg må hente det. Han siger, han vil hente det. Tænk, jeg vil gøre så meget for en pose slik. Det vil jeg i hvert fald ikke gøre. Jo, hvis det var de der trøfler. Men det er det jo ikke. Det er jo bare cola, vi kan gå mere. Og det kunne jeg have gjort bedre. Må du se, hvor langsomt det går? Du kan i hvert fald ikke melde dig til DM eller noget i Træsland. Det er min far faktisk med i. Han er rigtig god til det. Han fik bronze. Han fik bronze i at komme på første plads. Altså, det betyder, at han er nummer 3. Nå, du er der næsten! Bare lidt længere. Du har den! Ja, flot klaret! Du klarede prøven, så fik du præmien. Jeg falder! Hvor sjovt! Hvor crazy! Jeg trækker benet. Hvor sejt. Så fik jeg den. Go! Hvad så? Hvad der? Hvad skal der være? Hvad? Hvad sagde du til mig? Hvad skal der være? Jeg står og spiser min præmie. Det var sådan noget, jeg vandt over ham i hønnen både nærmest. Det er min præmie, det er cola, vingummi, og de smager fandme godt. Sig mig, er det ikke de cola vingummi, og min lokal har tisset i? Nu!